Anne, det er snart vinter. Det er det. I den forbindelse så er det rigtig smart at være lidt forberedt. Altså mere end bare sådan at have syltet sine rødbeder og lavet sin kirsebærsovs. Nu ved jeg jo, at du er rigtig glad for mad, så ja. Okay. Vi har samlet nogle ting her, som vil gøre din hverdag lidt lettere. Ja. Det vigtigste er jo selvfølgelig et vinterdæk, Okay. som vi har her. Den måde, du kan se det på, det er, at der er sådan nogle små riller her i dækket, som nærmest er formet som nogle bølger. Faktisk også på nogle af dem er der sådan en lille afbildet, sådan en lille snifnuk. Her der er en lille snifnuk inde omkranset af et isbjerg. Så er det et vinterdæk. Ja, nu er det alvor, så kan vi godt køre på skiferie. Præcis. Ja. Udover det, så er der et par andre små ting, som også lige letter din hverdag lidt. Det er sprinklervæske, som er frostsikker. Den kan klare op til minus 21 grader frost. Er det fordi, der er alkohol i? Ja, det er det lige præcis. Vil det sige, at man kan drikke den for at holde varmen så, eller hvad? Nej, desværre. Og den er heller ikke økologisk. Udover det, så er det selvfølgelig en god iskrabber. Yes. Det er altid godt at have. Så har vi den her silikonestik. Hvis det nu er, at bilen har været lidt fugtig i dørsiden eller dørkanterne, så kan du også godt risikere, at den fryser fast. Ja, det kender jeg godt. Kører man lige sådan langs kanten her. Så hvis du ved, at der bliver hård frost, så er det en god idé at gå ud og give alle dørene sådan en tur. Ja. Og bagagerummet faktisk også. Smart. Og lidt i samme stil, sådan en lille fin en her til låsen. Ja. Og så er der den lidt hurtige, den her isfjerner til forruden, med lige sprayer, hvis du nu er igen mandag morgen og rigtig set på den, og ungerne skal afleveres. Altså, jeg står hver år og hammer og banker. Altså. Ja, præcis. Ja. Og sidst, men ikke mindst, et dejligt varmt tæppe. Hvis uheldet er ude, og der er ikke noget strøm i bilen, og man sidder i minus 10 grader frost, så er det altså meget rart lige at have noget at varme sig på. Mens man venter på autohjælp. Ja, lige præcis. Så det fylder ikke meget lige at have bagage. Glimrende, så sådan en har du simpelthen altid stående i din bil? Ja, det har jeg. Så med den, så er du altså godt... Så er du godt dækket ind? Godt dækket ind, præcis. Udmærket.